Bold der Kleiber op til Nornate Divkovic. Divkovic i duel med Jaja Bojang glider nemt forbi Divkovic. Hvad så der? Nornate har været i stor form på det seneste. Nate på tværs til Tahirovic. Tahirovic med en stor mulighed 1-0 til gæsterne fra Brøndby. Fremragende opspil, som slutter med en scoring af Benjamin Tahirovic. Skidt aflevering, og så er der kæmpe chance til Wallis. Og den udnytter han iskoldt. 2-0 til Brøndby. Ja, det er utilgiveligt af Jaja Bojang i så stor en kamp. Jaja Bojang roder sig igen ud i noget rod. På tværs til Divkovic. Store muligheder. 3-0 til Brøndby. Igen er det Jaja Bojang, der kvarer sig midt på banen, og så straffer Brøndby det ganske hårdt. Nu venter der så ting ind på banen ned fra Brøndbys fans. Tennisbolde uden os. Intet tv-guld, som Brøndbys fans har skrevet på et banner. Der skal en del kontrollører i gang for at få samlet tennisbolde og guldmønter op. Nu kommer der så flere guldmønter på banen ned fra Brøndbys fans. Ja, det er bemærkelsesværdige scener, det her. Brøndbys spillere vil selvfølgelig gerne spille fodbold. Fansene vil sende en markering overfor DBU i forhold til, at de er trætte af de her kollektive straffe. Ja, nu bliver Sean Kleiber og Daniel Wass bedt om at løbe ned. Og sandsynligvis starte en eller anden form for dialog med fansene. Det er godt nok besynderlige scener, det her. Muligt rødt kort. Frederik Svendsen kaldt ud til skærmen. Og det er Daniel Wass, der går i ryggen på Fide Arp. Og det bliver et rødt kort til Daniel Wass. Begivenhedsrig aften for Brøndbys anfører. Det der, det var torskedumt. Philip Bundgaard netop skiftet ind, og her scorer han langt udefra. Genialt lavet af Philip Bundgaard. Brøndby er lige kommet en mand i undertal. Og så er det her et rigtig godt modsvar til det. Måske en mulighed også for OB her. Det bliver til en reducering. James Gomes, der får sat tværpasningen i nettet. Han lignede ikke en mand, der var i fuld kontrol. Frederik Svendsen fløjter kampen af. Brøndby vinder med 4-1.